Hvis I kommer ned fra grindevalen, så stort tillykke, fordi så har I fundet det rigtige dyr. Fiskehejren. Og det bogstav, I skal bruge heroppe ved fiskehejren, det er bogstavet T, som jo er en del af skattejagten. Inden I skal videre, så skal I lige have et par gode historier om fiskehejren. Det er sådan, at tidligere der brugte jægerne faktisk udstoppede fiskehejer til at lokke andre fugle til. Fordi det er sådan, at fiskehejren den er faktisk en ret sky fugl og hvad skal man sige, meget overvågen. Og lige så snart der var fare på færde, så vidste de andre fugle, så det om at komme væk, fordi at fiskehejren, den som sagt, var meget sky og opdagede hurtigt, hvis der var fare på færde. I kan også være heldige at se fiskehejren, og det er som oftest i skumringen eller tidlig morgen, og den er sådan meget karakteristisk på de her store, tunge vingeslag, og så er den også meget karakteristisk på dens krumme hals, som faktisk er S-formet. Og hvis ikke at det var for den der S-formede hals, så kunne man faktisk nemt forveksle fiskehejren med storken. Ja, det var lidt om fiskehejren. I skal videre, og det næste dyr, I skal til, det befinder sig et eller andet sted nede på landniveau. Og et lille hint, det er, at det dyr, I skal finde, det er det største rovdyr i verden, der kan bevæge sig rundt på land. God fornøjelse.